Godt. Så har vi taget et andet eksempel også, og det er det her med strukturen og venskab. Fordi udgangspunktet er selvfølgelig, at man er venner med alle. Og Martinus han forklarer det på et rådsmøde, der siger han, at det vigtigste er, at vi det vigtigste er ikke, at vi er enige om analyserne, men at vi er venner. Venskabet må gå forud, analyserne skal nok komme. Og det siger han jo, fordi at analyserne er et udviklingsspørgsmål, det kommer helt af sig selv. Men der, hvor man kan gøre noget, det er at være venner med hinanden. Men det skal man ikke, altså, så skal man så bare vide, at en ting er, hvad man sådan går og hvordan man har det i forhold til hinanden. Sådan, man kan sige privat, kan man næsten sige. Noget andet er, når man arbejder inden for rammerne af strukturen. Fordi det, der er vigtigt, når man arbejder inden for rammerne af strukturen, det er, at man ikke giver køb på principperne. Og i den sammenhæng, der siger Martinus, denne sag er større end venskab. Det kan ikke hjælpe noget, at nogen kommer ind og er ven med en af jer, og det er jo altså så en af bestyrelsesmedlemmerne og rådsmedlemmerne, at I så lader ham få en anden fordel her i instituttet, fordi I er venner. Hvis venskabet går i stykker, ja, så må det gå i stykker. Så her siger Martinus så meget klart, at når man arbejder efter strukturen, så er det ens forpligtelse til, at man er tro og respekterer principperne. Og hvis så er der nogen, der nægter det og siger, at det vil jeg ikke, eller jeg vil bøje de her principper, ikke? Så må man tage konflikten. Og hvis det venskabet så ryger af den grund, det behøver det jo ikke, men hvis det gør, jamen så må det være sådan. Og det har vi så lige prøvet at tage lidt som man kan sige studiegrupper som et eksempel. Det kunne man tage som et eksempel på en konflikt af den art, der måske kunne opstå, ikke? Hvis man kigger på studiegrupper, så kan man sige, at princippet er, at alle er med på lige vilkår. Altså præcis på samme måde, som Jens forklarede det her med festen. Og det, der så gælder om, det er at holde tingene rent. Altså, at det er det tredje testamentets analyser, der er de styrende og i centrum for det hele. Så kan der være, at der er en, der har ansvaret for det organisatoriske, og en, der ordstyrer, og sådan nogle ting. Men det igen, det er sådan det rent praktiske for at få det til at fungere. Og der kan der så opstå nogle problemer. Ole Velvin, han fortæller i et interview, som for et par år siden, tror jeg, Ingvar Fridell havde med Ole Velvin, der siger han, at han fortalte Martinus, efter han var til foredrag, så fortalte han Martinus, at når nogen holdt et foredrag, altså for Klint, plejede folk at sidde og tale efter foredraget. Men de talte jo øst og vest, og ikke om det, der stod i bøgerne. Jeg fortalte Martinus, der havde været spørgetime, og så sagde jeg, jeg synes, det er underligt, at man spørger om alt det, du ikke har skrevet noget om. Men det, du har skrevet noget om, det er der ikke spørgsmål til. Og så siger Martinus, ja, siger Martinus, men det er jo også en afsporing. Og det er vigtigt, at man holder sig lidt klart, når man i studiegrupperne, at man hjælper hinanden med at holde det rent, så det bliver analyserne, der er det fundamentale og det styrende. Og så vil jeg lige slutte af med en lille fortælling også fra Martinus, fordi på et tidspunkt, så igen i forbindelse med rådsmøderne, så tager Martinus stilling til en konflikt af den her art, eller en situation af den her art, hvor nogen vil gå imod analyserne. Og der refererer han så til en fortælling i det gamle testamente, hvor Abrahams og Lots hyrder lå i strid med hinanden. Og årsagen til striden, det var, at de havde så meget kvæg, at landet ikke kunne brødføde dem begge. Og så sagde Abraham til Lot, nu citerer jeg fra Bibelen, så får jeg Martinus kommentar bagefter. Så citerer jeg lige fra Bibelen først, så jeg har konteksten. Og Abraham siger til Lot, der må ikke være splid mellem dig og mig, mellem dine og mine hyrder, for vi er jo i slægt med hinanden. Se, hele landet ligger du åben foran dig. Lad os gå hver til sit. Vil du til venstre, går jeg til højre, og vil du til højre, går jeg til venstre. Og det anser Martinus for at være den ideelle væremåde i sådan en konfliktsituation, hvor man ikke kan tage sig ud af det, og ikke kan blive enige. Så hvis nogen vil arbejde med tingene ud fra nogle andre principper, jamen så må man skilles. Og det gælder ikke om at være så mange som muligt, men det gælder om at gøre tingene rigtigt. Og her har jeg så citatet fra Martinus, hvor han siger, vi er ikke indstillet på, om det er en stor eller lille bevægelse. Det bliver det af sig selv. Det bliver det kun ved, at vi så at sige, siger til dem, ligesom Abraham sagde til Lot,
går du til højre, går jeg til venstre, der er jorden op. Og det er jo egentlig det grundprincip, der kan bevare en fred. Så det, det handler om, ifølge strukturen igen, det er at fastholde principperne. Altså hjælpe hinanden med, at man sammen og i samarbejde opfylder principperne. Og så kommer folk til efterhånden. Men problemet er, at hvis man forlader principperne, jamen, så gør man faktisk ikke det, som folk dybest set søger, når de søger Martinus, og de søger sociale arrangementer og tiltag der omkring hans arbejde. Og så svigter man jo sådan ting. Så det var, ja. Var det studiet? Ja, det var det.